Evangelisten Lukas skriver: Jesus kom også til Nazaret, hvor han var vokset op, og på sabbaten gik han hen i synagogen, som han plejede. Da han rejste sig op for at læse fra skrifterne, gav de ham profeten Esajas bog. Han åbnede det og fandt det sted, hvor der står: Guds ånd følger mig, for Gud har udvalgt mig. Han har sendt mig til de fattige med gode nyheder. Fanger skal sættes fri, og blinde skal se. Jeg er sendt for at befri de undertrykte. Guds tid er kommet. Jesus lukkede bogrullen, gav den til en af synagogetjenerne og satte sig, mens alle kiggede afventende på ham. Så sagde han: I dag er den profeti, I lige har hørt, blevet opfyldt. Alle var imponeret over ham, men de undrede sig over hans ord, som var fulde af håb og trøst. Man skulle ikke tro, det bare var Josefs søn, sagde de til hinanden. Så sagde Jesus: I vil sikkert bruge det gamle ordsprog mod mig: læge, helbred dig selv. I vil sige: vi har hørt om alt det, der er sket i Kapernaum. Gør nu det samme i din egen by. Men ingen profet bliver anerkendt der, hvor han kommer fra. Hør nu. Der var mange jødiske enker på profeten Elias' tid. Det var dengang, det ikke regnede i 3,5 år, og hele landet sultede. Alligevel blev Elias ikke sendt til enkerne i Israel. Han blev sendt til en enke i byen Sarepta i Sidon. Der var også mange urene med hudsygdomme blandt jøderne, dengang Elisa var profet. Men ingen af dem blev helbredt. Det blev syreren Naaman derimod. Da folk i synagogen hørte det, blev de rasende. De sprang op og jog Jesus ud af byen og videre ud til kanten af den klippe, som byen var bygget på, for at skubbe ham ned i afgrunden. Men han banede sig vej igennem flokken og forlod dem. Amen. Komiker og forfatter Flemming Jensen fortæller om, hvordan menneskene tog så varmt og omsorgsfuldt imod ham, da han flyttede ind i en lille østgrønlandsk bygd. De udstyrede ham da med slæde og 21 slædehunde. Men da dagen kom for den første tur over isen, så kunne Flemming Jensen ikke overskue at skulle afsted. Han syntes slet ikke, tiden slog til for ham med alt det, han ville og skulle. Og han sukkede modløst til sin grønlandske ven: tiden går og slår slet ikke til. Jeg kan ikke nå det hele. Men jeg håber på bedre tid om en uge. Grønlænderen så lidt på ham og sagde: Du tager fejl. Tiden løber ikke fra os. Den kommer til os. Om den grønlandske nabo vidste, at advent betyder komme, melder historien ikke noget om, men hans ord ramte jo helt præcist adventstidens evangelium, for tiden strømmer os i møde, tiden kommer til os. Guds tid, som er pulsen i vores kirkeår, og hjerterytmen i vores daglige liv med hinanden. Hjertets tid, som bryder ind i urets tid. Ja, måske oplever vi det faktisk ofte som en lidt irriterende eller stressende afbrydelse. Er det allerede første søndag i advent? Med de 4 lys til at minde os endnu tydeligere om, hvor hurtigt dagene går, og hvor lidt vi når af alt det, vi skulle og ville. Men tiden løber ikke fra os. Den kommer til os. Tiden tilhører Gud, som lader den komme til os. Den byder sig til. Den er omkring os i hvert eneste øjeblik, og den er nådefuld. Nåden er et ord fra Gud over alle dage. Nåden er, når alt er tabt, at få alt tilbage. Nåden er hver levet dag, hver tilfældigt møde. Sådan beskriver Johannes Møllehave, hvad det vil sige, at der i dag udråbes endnu et nådeår for os. Vi skal ikke vente på bedre tider. Den bedste tid er lige nu. Nåden er hver levet dag, hvor vi får alt det tabte tilbage. Noget er at få livet igen, at turde åbne sig for det, der kommer. Men det er ikke helt så let, som det lyder, at åbne sig for det, der kommer. Ikke for os, og ikke for dem, der var kommet til gudstjeneste i synagogen i Nazaret, den dag, da deres berømte bysbarn var vendt hjem efter en lang rejse. Jesus får jo en fin modtagelse. Man rækker ham den hellige skrift og beder ham læse dagens tekst. Og det er ikke en hvilken som helst tekst. Jøderne betragtede Esajas som en af de betydeligste, hvis ikke den betydeligste profet. Når hans tekster forudsagde den nærtstående frelse og en ny verdens begyndelse, ja, så ventede man i sikker forvisning på, at det ville gå i opfyldelse. Og denne dag læser Jesus Esajas forudsigelse om, at det kommende år bliver et nådeår. Et år, som vil bringe glæden ud til dem,
der har meget at kæmpe med. Og da han har læst det, føjer han til for egen regning, at dette gode år netop er begyndt. Lige i dette øjeblik. Det har jo nemlig med ham at gøre. Det er ham, der som Guds søn sikrer, at nådeåret bliver til virkelighed, siger han. Men det er en våd klud i ansigterne på alle dem, der lige for et øjeblik siden klappede af hans oplæsning og undrede sig over de nådefulde ord. For pludselig farer de op, ud af sig selv af raseri og jager ham ud af byen, hen til kanten af bjerget for at styrte ham ned. For hvad ligner det? Netop som hans gamle skolekammerater og naboer er ved at revne af stolthed over at kende ham, ham der nu vil blive den største helt af alle, så siger Jesus direkte til dem, at de ikke skal regne med, at det vil komme dem særligt til gode, at de kender hinanden, at han kommer fra deres by. For Gud favoriserer ikke særligt udvalgte mennesker. Hans profeter er oftest blevet sendt ud med håbefulde budskaber til de fremmede, de ulesete. 2 af Guds største profeter, Elias og Elisa, gik endda helt uden for Israels grænser, da der var hungersnød og spedalskhed. Og det var der, langt væk fra Israel, at underne skete. Fremmede mennesker langt væk fra synagogegængernes virkelighed fik hjælp. Og sådan, kære venner, går den gamle profeti nu i opfyldelse med mig, sagde Jesus så. For Gud er for alle, for hver og en i denne verden. Det er den tilføjelse, der sætter sindene i kog. Så slemt kan det være, når ønskerne for mig og mine og mit ikke går i opfyldelse. Når det ikke går, som man forventer. Og så trænger vi ud til den yderste kant, det ord, som er saligt, det ord, som er sandt. Som vi lige sang det i Jørgen Michaelsens salme fra 1967. Afgrunde, som vi af og til kommer til at befinde os ved. Når vi farer vild på den ene eller den anden måde. Uundgåeligt, når vi bevæger os rundt i livet, ud i tilværelsens landskaber og en gang mellem far vild. Getting lost, det engelske begreb for det at fare vild, ja, det dækker også betydning for det at miste. Losing og lost har samme sproghistoriske oprindelse, nemlig los, der betyder at afmontere en hær, dens våben. Og det, der afmonteres, den magt og kontrol, man må give afkald på i Getting Lost, når man farer vild, ja, det er ikke bare orientering og en målrettet vej frem. Det er dig selv og forestilling om, hvem du er, du må slippe. Det er sig selv, man mister, når tilværelsens kompasnål snurrer rundt. At være endt ved en afgrund, enten lidt tilfældigt eller bevidst, fordi man selv gik derud, eller fordi andre eller noget andet drev en derhen, ja, uanset årsagen, så er det en trusselsfortælling. Det er jo farligt. Potentielt dødeligt. Hvis ikke fysisk, så i hvert fald psykologisk og mentalt. Og må ikke de fleste af os frygter at ende ved en afgrund. Fordi vi fornemmer, at det er stedet, hvor man konfronteres med den ultimative magtesløshed. Hvor det eneste, jeg kan gøre, jo er ingenting. Det er stedet, hvor man tvinges til bare at være i det mulighedsløse tomrum. Og det er naturstridigt for os. Det ligger os fjernt at være i ingenting, at være uden handlemulighed. Det er ikke sjældent, jeg har oplevet, hvordan mennesker holder fast i livet med alle de kræfter, de kan, når døden nærmer sig. For det er jo det, vi kender. Vi kan holde fast. Det at give slip er måske det sværeste overhovedet. Ikke bare når vi skal dø, men generelt. Fordi vi jo må give slip på magt, på kontrol, på medbestemmelse og dermed på os selv. Der ved afgrunden. Og derfor er det jo så fuldstændig befriende, når Jesus står der på kanten og vender om. Vender om mod alle dem omkring ham. For jeg tror nemlig, at djævlen har ret, da Jesus og han stod ved en anden klippegrund sammen, og han sagde, hvis du kaster dig ud her, så er jeg sikker på, at din fars engle vil komme og redde dig. Det tror jeg, at djævlen har ret i. Så at Jesus ikke bare drejer hovedet, ser ind over folkene fra Nazaret og siger, det her finder I bare selv ud af, det orker jeg simpelthen ikke at bruge min tid på. Men at han vender sig, ja, det er et bevidst valg. Han vender sig mod os, mod sin livsopgave, velvidende at det kommer til at koste ham den højeste pris. Der er noget fuldstændig befriende i, at Jesus ikke bare forlader os der, hvor han kunne. Der er noget enestående livgivende i, at han gider os, selvom han er blevet skubbet helt ud på afgrunden i foragt
og afvisning. Der er noget afgørende håbefuldt, som kaster lys over de afgrunde, vi kan stå ved. Der, hvor man har mistet sig selv og sine handlemuligheder, mistet kontrollen over sin tilværelse. For Jesus vendte sig om mod mig og mod min magtesløshed. Han står sammen med os på afgrunden, stiller sig midt i ingenting, så det ikke mere er et ensomt sted. For Jesus vendte om, mens alle stirrede den modsatte vej. Og han viste os en mulighed midt i det mulighedsløse, at vende sig mod Jesus, med Jesus og lade ham føre an. Følg med og se, hvad der sker. Din vilje ske. Jeg slipper mit, nu går jeg med dig. Og så vide, at jeg nok skal blive grebet på den ene eller den anden måde. Det er vores redning, at der har levet et eneste menneske, som ikke mistede troen på Guds nåde. Et eneste menneske, som ikke mistede forventningen til det Guds vildede liv, men vedkendte sig det. Og banede sig vej og gik i forvejen, væk fra afgrunden, tilbage til det liv, vi har med hinanden. Adventstiden giver os muligheden for at se med forventning på det, der kommer. I tro på, at den, der kommer, er den Gud, som aldrig mister interessen for sin skabning. Fordi Jesus banede sig vej tilbage, fordi Guds ord altid kan skabe vej, hvor der ikke var vej før. Også ind i menneskers sind, ind i vores hjerter, så vi kan have tillid til, at det går meget bedre, end vi tør håbe på. Nåden er et ord fra Gud over alle dage. Nåden er, når alt er tabt, at få alt tilbage. Glædelig advent. Amen.